Så er der mad. Så er der mad. Så er der mad. Så er der mad. Så er der mad, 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 mad. Yes, so the boys drove directly from Paris to Manchester in hope to find a trace upon their best friend Lars. Drenge, help me. Han er vist ikke kun taxachauffør. Nok nærmere taxacharmør. If you are not aware of it, I have to tell you that there is a rule that says, if you ever go to Manchester, the very first thing you do is going to a pub and get the fuck shit-faced. Det er ikke fordi jeg siger, at jeg ikke synes det ikke er det værd, men det er omvendt heller ikke det værd, fordi det netop ikke alligevel er så slemt set i bagspejlet. Nej, men det er jo ikke det, at jeg ikke mener, at det er. Nu modsiger du jo så dig selv, ikke? Nej, det gør jeg fandme ikke. Så synes du jo ikke, det er det værd. Det kommer da an på, om hun ikke kan lide det, eller om hun kan lide det. Ikke også? Og hvad hvis hun så siger, det får du ikke lov til, når du er dernede? Det har da for fanden, da ikke noget at gøre med ikke at ikke vide, om ikke hun ikke er interesseret, vel ikke? Det der forstår jeg ikke. De har sgu da nogle okay lækre chicks her i Manchester. Det mener du fandme ikke. Hey boys, se lige ham der. Oh, there it is. My lost killer nasty boy. Der er vist en, der har fået en Smirnoff Ice for meget. Det er der vist også en anden der har. Klamt. Tilbage til this object, boys. Er døden værre i gymnasiet end andre steder? Jamen, hvorfor skulle den ikke være det? Du ved, fordi så er du allerede død, og så er det bare det samme. Det er et virkelig godt spørgsmål. Ja, det er meget filosofisk. Meget. Tjaldur, det er så filosofisk, at jeg skriver, at du er klassens filosof i blå bog. Jamen, god idé, AG, og jeg skriver, at du er en rigtig hyggefætter, for er der noget, du er, Tjaldur, så er det da helt klart en hyggefætter. Der er ingen andre ord, der beskriver det bedre. Boys, ved I egentlig, hvad X'et i iPhone X står for? Lidt ud af det blå, men nej. Fortæl os det, Tjalle. Okay, det står for... Okay, det er godt at vide. Jeg har altid tænkt over, hvad X'et i iPhone X stod for. Tak fordi du fortalte os det. Men igen, drenge, tilbage til this objekt. Den her chicken er virkelig meget bedre end den i Paris. Ja, fuck yeah, Arnold. This chick is so delicious. So delicious.
skal have en chick, og det er ikke en dame. Det er det kylling, ja, som vi spiser hele dagen, hvis den er thick og crispy sådan fly. Lige ned i mausen, og så siger vi bye bye, ja. Annette, hun skal med, ja, med på tur. Vi ruller hele dagen med vores guldur. Vi vælter byen med vores crispy chicks. Ja, de bitches, de dør, når de ser vores kæmpe flex, ja. TC, ja. Chicken run. TC, ja. Chicken run. TC, ja. Chicken run. TC, ja. Du ved det. Chicken run. Du ved det. TC, ja. Chicken run. Du ved det. TC, ja. Chicken run. TC, ja. Chicken run. TC, ja. Du ved det. Flæser rundt i Ugo som en russisk ubåd. Rør ikke den bus, suger op den kyllingjuice. Og hvem var det lige? Jeg så det i går. Det var vist nok din dame, der suttede på mit kyllinglår. Og hun er en frisk pige, og hun savner sin far. Derfor kommer hun til mig, for hun synes, at chicken er ret. Kylling run hver dag, kylling fun er min sag, kylling lunch hver dag, kylling lår i din dame, TC, ja. Chicken run. Du ved det. TC, ja. Chicken run. TC, ja. Chicken run. TC, ja. Du ved det. Chicken run. TC, ja. Chicken run. Du ved det. TC, ja. Chicken run. TC, ja. Chicken run. Studietur 2019 til Line og Annette. Skud til Michael. Skud til Manchester 2019. Skud til Annem. Skud til Alfa-tøsen, der fører sig over det hele. Skud til Nora. Skud til Chicken-tøsen. Skud til dig, der laver min kylling. Skud til frityr. Skud til kyllingelår. Skud til kyllingebryster. Skud til alle damerne, der står derude og skriger. Vi er med jer, vi er derude. Elsker dig, elsker din dame, elsker din fyr, elsker din far, elsker din mor. Let's fuck some bitches tonight, homie! Har I egentlig tænkt over, at man kan spotte cringe-typer allerede, når de er meget små, ved at se på deres humor? Hvis deres humor er adopteret fra Disney Channel, er de cringe. Jeg kan godt se, hvad du mener. Så er det som om de godt vil leve i en live-action Disney Channel-verden. Boys, hvis I lige magter at stoppe med det der shit-talk, så kig lige derover. Det hedder faktisk også small talk. Shut the fuck up, Norway. Ja, shut the fuck up. City boys. More like shite laddies. RTH's the same bastard. Der er altså noget ret så mystisk over ham der. Det er som om, jeg har set ham før. When the boys got out of the restaurant, a grim scent filled the air as they stood on the sidewalk. It turned out that the frying oil from the chicken restaurant had made their clothes smell terrible. How were they supposed to get chicks with that awful stank of chicks? Chalder, who was the only one thinking clearly, grabbed his phone and searched for manogootrock.dk. It said, "For Sherlock kan forpest en helagerlighet eller et hus, men der finns rat. Brand skalden a citron, de fjernerlock 10. The boys went straight to the nearest store to get what they were in need of. Lemons. All right. Så har vi vel, hvad vi skal bruge. Booze. Hey boys, shut the fuck up og lyt efter. Okay, nu er det for fucked. Han er overalt, mand. Følger han efter os, eller hvad? Drunken dear, what shall we do with the drunken dear? What shall we do with the drunken dear? Early in the morning. Han synger om The Drunken der, altså en person, der går i D-klassen. Eller hvad? Det tror jeg. Hvad kender han til D-klassen? Står han i ledtog til dem? Til fjenden?
up there rising early in Er det der en citron, han har i hånden? Ja, what the fuck. Virt. Vel, drenge, skal vi finde os et billigt hårstel, eller hvad? Nå, drenge. Hvad Hvad skal vi så lave nu? Drenge, vi var lige ved at få værelse 107. Det ville have været rædselsfuldt. Oh shit. Det ville have været så mega dårligt. Jeg ved ikke, hvordan jeg skulle kunne leve med mig selv, hvis jeg boede på det værelse. Hey drenge, hvad nu hvis vi lige alle sammen sang Ave Maria ud af vinduet? Helt seriøst, vi bliver nødt til at gøre noget ved ham der. Vi smadrer ham, for han er fucking X. Først poppen, chicken, citronerne fra supermarkedet, og nu Ave Maria. Drenge, det er oraklet. Oraklet? Jo, ser I, han gør lige præcis det samme som os. Først var vi på pop, der var han. Så var vi på chicken run, det var han. Så lugtede vi så dårligt, at vi ikke var i stand til at score og købte derfor citroner. Det gjorde han. Nu synger vi Ave Maria, og det gør han også. Taya was indeed right. The oracle was a creature who took shape as a drunk Englishman. He represented the spirit of young stupid lads, and though it might have been a bit obvious to the audience, it was clever of Theo figuring it out that he was the oracle. What a clever little lad. The list of those who got drunk as a skunk. Oh shite, that's the wrong one. Here it is. The extremely short parchment over the unveiling of Stasi's headquarters. Dan Hostel. Okay boys, vi skal til Dan Hostel lige nu. Hey boys, ville ham duden ikke være cool at have bag på en trøje? Sådan som logo eller noget? Det tror jeg sgu ikke, du skal regne med bliver en god idé. Nej. This might seem a little bit stupid, but the first thing the boys did were not going to Dan Hostel, because suddenly they had noticed that it was Friday, and they had to go out for a drink. Just one single tiny little bittle cup of beer. Just one microscopic cup of ale. One tiny single little bittle sip of an atomic fragment of lager. Okay, drenge, vi skal kun have en lille bitte kop øl. Ja, en bitte en. Og jeg mener det. Skal man ikke sådan prøve at squeeze den imens? Eller? Squeeze den? Nå, Altså, sådan vi kan også bare skralden, squeeze sådan citron ud på vores trøjer.